Velkommen til denne lille guide, som viser, hvordan man finder de varer, man skal bruge, og som man ønsker, at vi skal skaffe hjem. Man starter med at gå ind på Schneiders hjemmeside, schneiderantikauto.com. Hvis man siden er på engelsk, hvis man hellere vil have den på dansk, så kan man vælge dansk heroppe. Man kan også gøre det ved at højreklikke, og så vælge oversæt til dansk her. Og så kan man lukke den igen. Så kan man, det er nok det nemmeste, at shoppe efter kategorier. Så siger jeg, jamen jeg har en Ford A. Jeg vil gerne finde noget til bremser. Der er så nogle steder, hvor den har lidt sjov oversættelse. Men så må man lige trykke og se, hvad det er for noget. Så vi trykker lige en gang på bremser her. Så kommer du ind i kategorien med det. Og der kan være nogle steder, hvor der er noget yderligere oplysninger til varen. Og så skal man passe på med, at når man nu bruger det her oversæt, så sætter den også dollarprisen til kroner. Det er ikke helt rigtigt. Det er $26 for selvstemmering. Hvis vi nu vælger dem her, så kan man enten bestille dem som et enkelt stykke A 2027 eller A 2027-Q8, som betyder 8 styks. Og det er det nummer, som vi har brug for at kunne bestille varen hjem til dig. Og så selvfølgelig antal. Når man så har fundet de numre, man skal bruge, så sender du en mail til info@veterandele.dk, og så bestiller vi hver den 10. i måneden, og har det cirka 10 dage efter. Tak fordi du kiggede med. God dag.